Vi har lavet et projekt, Bo Bedre i Virklund, som er et SMILE-projekt, og som tager udgangspunkt i, at Virklund for de unge mennesker, 6. klasse på Virklund Skole, godt kan være kedelig. Det her det er vores projekt, det her det er en rideskole. Og det her det er en hundepark. Vi har tænkt os at bygge nogle shelter, altså vi har lavet en tegning til nogle shelters og sådan. Det er sådan nogle døre oppe i træerne. Vi har bare valgt at arbejde med paintball. Vi laver en pink café. Vi har valgt at lave vores restaurant, fordi vi synes ikke, der er så mange restauranter i Virklund. Vi arbejder ud fra tanken om, at elever lærer bedst, når de arbejder med noget, der interesserer dem. Altså at det er virkeligt, eller så tæt på virkeligheden som overhovedet muligt. Der skal indgå medier, og der skal indgå praksisfællesskaber. Her viser vi, at vi har lært vores matematik op herop til 6. klasse, og det prøver vi på at lave vores projekt, så andre kan få glæde af det, vi har lært. Vi har lært en masse, hvad man kalder det, det der målstørs. Ja, det er 1-100 og sådan noget. Ja. Vi har lært lidt om, altså sådan, hvor der er fredet, og sådan, hvor med dyrene. Vi har lært om målestoksforhold, og vi har lært om, hvordan vi skal regne prisen ud, og alt sådan noget. Yeah. Det har vi lært en masse af. Og kunne finde tingene, altså de rigtige ting. Ja, det, det har vi brugt rigtig lang tid på at finde ting. Ja, fordi vi har lavet sådan et budget til, hvor meget det sådan cirka kommer til at koste. Og så har vi lært, hvordan vi kan gøre det hurtigere og sådan noget, ja. Ja, og det skal være virkelige ting. Ja. Altså sådan. Og så havde vi så også en tegner på besøg, en gammel arkitekt, som viste os, hvordan man kunne tegne og sådan noget. Det var rigtig dejligt, der kom noget udefra, og så der kom noget nyt også. Det, der er specifikt anderledes ved et SMILE-projekt, er jo, at det tager udgangspunkt i naturfag for vores del og iværksætteri. Og det vil sige, at vi har jo nogle begreber som innovation, altså at tænke nyt. Og det drager vi også ind i projektet. Vi er inspireret af en model, som hedder KIE-modellen. Og det betyder, at vi prøver simpelthen at finde ud af, hvordan kan vi være kreative, hvordan kan vi være innovative, og hvordan kan man sætte noget i gang? Ja, det er, altså, det er jo ikke sådan noget, vi bare laver. Det kan jo blive sådan noget. Hvis vi gør det godt nok, så det er også der er vi sørger for. Altså, jeg synes, det er meget sjovere, fordi man bruger sine egne idéer, og man gør det ligesom lidt mere personligt, end hvis man bare får uddelt nogle opgaver. Jeg synes, det er spændende at prøve noget andet, end at bare sidde og lave matematik eller et eller andet. Det har været spændende, og det har været hårdt, og vi har arbejdet meget, og vi har haft meget hjemmearbejde. Ja. Og ja, vi har skulle koncentrere os rigtig meget i lang tid. Det var vildt fedt. Ja, der er meget afvækst i det. Det er meget sjovere, fordi man også ligesom mere selv laver noget. I 9. klasse, der arbejder vi med induktion, altså med, hvordan man laver elektricitet. Og så laver vi et oplæg her, hvor vi så beder børnene eller eleverne om at forberede sig på besøget. De skal sætte sig ind i selvfølgelig teorien, der ligger bag det, der foregår derop, og de skal prøve at samle nogle billeder sammen af det, vi laver. Og så siger vi til dem, når vi kommer op på kraftvarmeværket, så skal I have jeres kameraer med, og så skal I tage billeder af, hvordan det, altså det, vi nu får at se derop. Og så skal vi have de to billeder linket sammen, kan man sige. De to sæt billeder linket sammen, hvor så teorien skal være mellem bindeledet. Altså, de har i første omgang fået en fysisk fornemmelse af, hvad et kraftvarmeværk er. Det at være derinde, mærke varmen, vibrationerne fra apparaterne, der kører, og så få forklaringer på, hvad der er derinde. Forståelsen af, at de laver elektricitet, og faktisk så det varme vand, det kommer derop fra og bliver sendt ud i rørene ud til de steder, der så har fjernvarme også. Så hele det har de fået en eller anden fysisk fornemmelse af, vil jeg næsten sige, for de har været der, de har mærket det, og set størrelsesforholdene. Og det tror jeg virkelig er meget vigtigt, det med at komme ud i virkeligheden og føle det på kroppen på en eller anden måde. Det er jo det gode ved det her projekt, det er, at vi er gået ind, og så har vi haft nogle møder, hvor vi har hørt om, hvad det er, de laver. De har vist nogle af deres opgaver, de lærere, som kommer med på rundvisningen, dem, som er i SMILE-projektet, og introducerer os til, hvad er det, de beskæftiger sig med. Og så har vi så kunne rette vores rundvisning til, hvor vi har nogle powerpoints, vi viser. Hvor man så kan sige, jamen, for eksempel det her med generatoren, jamen, det I laver med jeres ledning der, det er det samme som den dims, I ser på nu.
den er bare større, og den går vi så ned og kigger på bagefter. Så det, at vi har fået information om, hvad det er, de bliver undervist i, og haft den her pingpong med lærerne, det gør, at vi kan lave en rigtig god undervisning for dem, som bliver aktuel for dem. Og det er en god måde at gøre dem nysgerrige på overfor, hvad naturvidenskab også er. Naturvidenskab er andet end at spalte atomer. Jeg er maskinmester. Det er også en meget præget af naturfaglig videnskab. Men samtidig en meget håndgribelig uddannelse. Og de ting kan vi vise dem heroppe. Jamen, vi har damp, vi har el, og vi har forbrænding. Og det er jo typisk de ting, de er omkring. Så det er det, der tæller, det er, at vi altså, jeg har muligheden for at komme ud og møde andre i det hele taget. Altså både praktisk, men også andre lærere.